I forbindelse med sommercamp, der er vi herude for at hjælpe de 13-16-årige med at få arbejde. Noget, der hedder Sommercamp Plus. Der er blandt andet herude på ressourcecentret afholder vi jobsøgningskurser. Vi har afholdt en stor virksomhedsmesse, hvor vi blandt andet havde Netto med ude, og vi har haft UU-vejledning og en masse andre ude og snakke med de unge. De har faktisk givet os ret mange råd om, hvordan man skal søge et job. De har hjulpet os med interviews, hvordan vi skal møde op, og hvordan vi klæder os på, opføre os, attituden, alt. Men jeg tror også, de fik et godt indtryk af mig sidst. Gav du hånd til chefen? Du virkede som seriøs ung mand? Ja. Så det er sådan, det skal være. Altså, hvis jeg ikke havde dem, så tror jeg, det havde været virkelig, virkelig svært for mig at lave en ansøgning for det første. Og hvordan man skal snakke og opføre sig til en jobsamtale, og hvordan man skal komme videre. Det er ret, de er. Vi laver sandwich til sommercamp til Nørrebro og Tingbjerg. Jeg kan rigtig godt lide det. Det er en lille smule hårdt. Kokkene, Martin og Morten, de er også rigtig sjove. Det giver dem helt klart noget selvværd, noget tilfredsstillelse i, at de har et ansvar. Her kommer de ned sammen med andre unge og voksne, og vi har en hyggelig hverdag, men alligevel seriøst, hvor der skal laves noget. Det gode ved et fritidsjob er, at man laver noget i sin fritid, og man tjener løn. Jeg kan godt bruge meget af det, jeg har lært her. Altså, jeg har lært med dem, man arbejder, fordi jeg har aldrig arbejdet før. Jeg har lært at samarbejde, og det kan jeg godt bruge bagefter. Ja, de børn, vi har hernede, at man kan helt sikkert godt mærke, at det er nogen, hvor de har lysten til at arbejde, at de er friske, de er glade og ligesom giver en ordentlig tørn hernede, ikke? Altså, det er en kæmpe hjælp, at vi har dem, og de er jo søde og rare og fantastiske, altså. Det er dejligt at arbejde sammen med dem i hvert fald, det er det sgu.